Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, det er ikke også godt, hvis vi får det. Hvad var det egentlig, der var challenges? Man skulle et eller andet... Nå ja, det er vi kigge på. Hvor fanden er de hen? Velkommen til Gotham City. Ja. Vi skal give damage med en explosive boomerang. Jeg har ikke sat party på noget der. Jeg har sat på den med... Det er U-signet Batman grapple gun og ting i samme match. Nåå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  Okay. Holy shit. Det fik jeg da chok af, det der. Han har skjold, han er. Kom op. Han havde meget skjold. Ja, nice. Det er jo sådan af mig, ja. Han ramte Han ramte lidt igen. What? Min pump skadede ingenting. Han har 1 HP. Hvor er HP, hvordan? Mod øst, han glider. Mate. Jeg ramte ham 24 med en pump. Why are you running? Han ramte igen. Han er endelig. Oh, he nok. Nice. Oh shit, der er redeploy jeg lige. Han ramte 80. Jeg ved ikke, hvor han er. Han kommer væk. Jeg kan godt, jeg var fundet, at de ramte alt. Han ramte 81. Ui, han er, jeg har 60. Han ramte 60 ud. Han er lige her. Okay, han er op. Han kommer ned. Hvad fanden har han? Han skal over sin ven. Jeg redeployer stadigvæk. Oh my god. Han er død. Det var da på tide. Ved man, så kan jeg tage den også, den der Batman ring der. Ikke Batman ring, det fuk. Det kan jeg godt. Ja, fuk. Jeg tænkte sådan, fun dog ikke kunne sidst. Det går, at man bare kunne gøre det én gang. Han har en 105. Han har en mate, der er det bedre. Ja. Okay, jeg dobbelt ikke om bare. Oh, maten er heller ikke noget skørt. Okay, jeg er en absolut laser. En laser, der er hitting endnu. Nice. Let's go. Kan jeg få nogle af de skud der måske? For jeg har 10 af skud. En grappler, den er der ikke nogen use. Hvorfor fanden kan man så samle den op, når der ikke er nogen uses i? Ja, det forstår jeg ikke. Det var mig, der havde den, altså jeg droppede den. What the heck? Det giver ingen mening. Der er ikke rigtig noget for den. Bammer, to batmerangs. Det ved jeg ikke, om det er bedste tidspunkt at bruge en hoprock på. Okay, der er en, der går her nu. Nå, røg du sådan ekstra op, fordi du har hoprock? Ja, ja, fløj. Jeg tænder den. Den er lightet, mate. Åh, nice. Na-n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 a-
Okay. Okay, ja. Jeg blev bare flæk lige der grapplet. Jeg prøver at gemme mig bag det træ. Jeg tror ikke, jeg kan føle den. Jeg har en masse, der kom derop, tror jeg. Come on, kønne. Vis du karisma. Kan du nu det? Ja, men jeg har 10 match alligevel. Jeg kan ikke, altså, jeg kan ikke komme op på bjerget. Jeg kan nå grapple ud, tror jeg. Ja, du kan gå op og få den. På match, jeg kan heller ikke nå noget alligevel. Remember me! I will remember... Ja, du også. Der står en her nemlig. Nå, okay. Don't do it. Nå, jamen, så hygger jeg hernede. Nu kan jeg lige lave bad signal hernede. Masser af liv, mate. Sådan er det. Ja, det er 2-1 eller 1-1, tror vi. Jeg har ingen idé. Jeg tror det. Ikke? Yep. Ja. Nice. Shit. Lige slik lige ud over bakken. Ej, hvis man lige havde nogle shockwaves, og lige fik ham til at glide over bakken, det kunne være sjovt. Ja, der er så stadig nogle af de der... ...gattende ting. Ja, også det. Eller Mads. Der er mange ting, der har været lækkert. Men det der virker også, du! Jops! Hvor mange... Ja, det kan du ikke se, hvor mange Mads de har. Gør du? Jeg har 62 samlet op. Nå, okay. Ja. Der er sikkert flere. Ja. Oh, shit. Very, very scuffed game. Very, very, very scuffed game. Jeg fik et kill, sådan. Men jeg offrede mig. Lidt bedre formål. Det var en heroisk offring, du lavede der. Det var noget trade. Ja. Jeg tænkte, jeg havde 70 match, jeg kunne ikke gøre meget. Du havde en grappler om flere match end mig. Så. Der kommer jeg over det købet i 10 og kæmpestore drageglider. Nå. 95. Det tegner godt. Der er ikke et våben på nede i etagen.
Jeg har fundet to våben i det hus her. Jeg har lige fundet en pump. Det er Gucci. Han er ramt. Kæft din! Atsen er blevet. Hvor var jeg? Han havde det helt. Og minis. Og fuck, jeg smidte min shotgun. En til. Han er ramt. Okay, han vundt. Jeg er selvfølgelig ikke så meget. Han er ramt 95. Tak. Hvor var min her? Ish. Nej, det er ikke det. Det bliver jo siden af. Okay. Der var den. Nå, hvor var den sidste? Var det hen ved City? Jeg tror det. Jeg er ikke helt sikker. I cannot remember. Hvor var faktisk det... Er den her bjerg måske? Nej. Der går lige en masse af dem her, så når de skal ud, så... Hold. Jamen, en 100 nøglebæn. En, der prøver at komme op. Han har ikke noget skjort. Han er hvid. Han er hvid. Nice. Ej, det kan godt gøre lidt ondt, når man spammer 10 af de der. Fordi... Det gør det også. Hvorhenne? Over os. Så er de en bedre ære. Ej, det er bare skyde på mig. På han er ikke med, han er ikke med at skjold. Han er ikke med at skjold. Han var lovfrem. Vil du have en heavy sniper? Nej. Han er med to. Hold så. Der er en, der kom glidende ind i tinnet et andet sted. Okay. Okay, der er et par stykker. Jeg har et kort her nu. Nej, der er ikke nogen derinde. No. Ikke ud af dem, jeg har taget. Okay. Der er en ved idiot, og så er der en ved lazy. En ved junk. En ved den der mormorbakke. En ved moist, en ved lucky. Jeg har mange ting. Thank you. Jeg prøver at komme op. Okay, jeg blev snipet. Super. En, der lånes til det. Ja, jeg blev snipet. Jeg prøver lige at... En, der er lige ved siden af mig. Oh my god, jeg blev first party. Nu bare holder i bund. Ja, ja, det er slet. Jeg blev first party. Han tog kortet til hans ven. Han er ret. Oh fuck. Han død. Nej, jeg tror, var der ikke flere? Var der kun en? Han, ja, han gik bare for at tage sit bens kort. Men... Det er lige noget. Oh shit. Han er low. Han er hvid. Han er hvid, ja. Giver ting ind. Fuck. Oh shit, jeg røg ind i hans box. Jeg røg ned. Jeg røg ind i hans box. Hvor var der to minis der? Ja. Jeg må lige finde noget på jorden. Her har jeg fundet våben. Ja, okay. Der er nogen her nu. Der er to, der kommer hen mod os. Sikkert minimum en, der har en. Jeg har en. Ja, det var mere, at vi bliver spiset. Åh. Er en lige at tage sig? Den får jo launch pad. Fanget! Der er en, der stadig er herovre. Ja, et eller andet sted i nærheden. Ja. Lige over mig. Så fuck, jeg fik den selv. Det er ikke mening. Der er en, der er døde. Ja, der står en heroppe. Han er lige med mig her. Jeg tror ikke, han kan lide mig, ham der. Tror ikke, han kan lide mig. Han er en nok. Den anden er hvid. Ej, det er sjovt sådan en RPG her. Hidin. Jeg tror ikke, han kunne lide mig ham det. Nej. Jeg brugte mange rockets på dem. Skinner lidt i øjnene. Shit. En af dem. Ja, han er pickaxe her. Jeg har ikke nogen skud. Shit, der er en trap der. Jeg føler, at jeg den anden på en island. Ja, prøv at tage med. Stop dem, jeg crafter for evigt, mate. Get absolutely destroyed, mate. Han står bare og skyder ud, men jeg kan ikke se ham. Det er åndssigt. Okay. Jeg ved ikke, om de virker i marken, dem her.
Rigtig godt. Jo, det gør de. Det sker ikke rigtig noget. Rammer mig. Men hans mate ligger nok her lige med mig. Okay. Han er ikke for mig noget sådan. Hallo? Fuck det ikke. Det er fordi jeg tænkte, RPG'er de virker nemlig ikke ned i marken. Nej, det giver mening. De rammer under mig. Ja, det er nok. En kanister her eller noget sted. Ish. Hvor kunne den gemme sig hen? Ind i den røde lade. Det ville være... Skulle der være en i fælden? Jeg tror, det skal være en alle steder med navn. Nå. Kæft, jeg bliver godt gættet det der. Absolutely fun at night. Men lige her. Nej, bare det så kun, og det er Gucci. Ah, okay, super. Okay. Det var mig, der skal lave alt arbejdet, det er super. Sådan er det. Work smart, not hard, som en klog mand engang sagde. Og mere fundet liv, det er han også. Det vil jeg gerne. Altså, der er noget længere range på den her. Ja, der... Men det er også fint nok. At man så bare kan bruge dem for evigt, men at der er lidt længere range. Det giver fin mening. Ja, han er low hunt. Så havde jeg lige præcis ikke min shotgun i hånden, det var heldigt. Okay, jeg var lige ned. Jeg faldt bare ned. Ja, nej, han er ikke der grøb. Han har ramt en del. Ja. Jeg tror, de gik ud. Ja, han er død der. Ja. Hvor er den anden ud? Der er en, der bruger en zipline, hørte jeg. Nå, ja. Wow, de brugte begge to en zipline. Smutte ud begge to. Wow. Den ene ramt 100. Push this. Oh, double finger lige ned. Ui. Ja, oh, men... Kobe på den anden. Jop, så kan det være. Var det bitter værd, den mæg, dreng. Det var den nok indtil de døde. Hvorfor? Kommer lige med den op. En kommer op, hvor er mig? Nice. Han har 70, eller 90 kom den anden. Han har 7 HP, 7 HP. Hvor er den? Lige på mig. Bare ramt med en mini, han død. Så de to sidste. Ja, kom ned herude og dø. Det var rigtig super. Ja. En launch eller skøk, eller hvad ved det, ikke godt nok. Så kom jeg ind. Så lander. Ja, fik jeg nok. Oh! Au, det er sabbet. Han er laser, ham der. Han har 1 HP. Han er bare død. Han har 1 HP, du. Hold kæft, jeg var irriterende i det her game. Både med rockets og minigun og helt lortet. What the heck? Han smager ham også. Kæft fint. Det er ham fra før. Nice. En laser, en nok. jeg blev skudt bagfra. Jeg blev skudt op fra bakken bag. Fuck. Jeg er lige... nej. Hold over, se hvad sker. Der er en, der blev ramt af min... lige der. At den rings der. Ingen andre terms. 30. Correct. Jeg er på port. Så har vi ikke, hvis jeg har fået den. Han har et HP om der. Det røde, eller gule skål, så der. Nice. Ah, fuck, der var mange, men det er sådan standard. Okay. Voldsom. Men har han to af de her nu, Fie? Og så får du den der. Okay, super. Det er nu. Yep. Gør det bare ikke med et halvt sekund tilbage. Nej, det er det. Ved du, hvad man kalder de nye ting der, der er kommet? De der, man kaster og som eksploderer? Boomer Rift. En Battlestar. Wow. F-
fordi det er en kastestjerne, og bat, det er flagermus, og wow. Bat, det er den nede i Fortnite. Jeg tænkte bare, at det er selv med Rift at gøre, for det har alle dine jokes efterhånden. Rift med sig og Rift med sig af, så er fanden. Ja, okay. Jeg rammer lidt ved siden af, kan jeg godt se. Ja. Det er jo det, der gør mig så uforudsigelig, køn. Ja, det er det. Han er ramt for, der er skjold. Hvor er han henne af? Han er lige herovre nordvist. Han er cracked. Han er 30 hvid. Han er bare blodbatten. Okay, så ja, den anden, han er vel mig. Han er hvid. Okay, okay. Det var så ugen op lige, da han skyder, mand. Ej, det var heldigt. Hey, nok. Han prøver det efter. Han har ramt, jeg kan skjold. Nice. Hui, ja. Det var quick reflexes på det. Åh, oh, fuck, der er sådan nogle der. Åh, oh, nej, nej, sidder ikke der. Oh my god. Oh shit. Ja, vi er fucked. Ja. Ush. Nice. Stikket. Her. Hvor er I godt, den kan, ja. Hvordan fanden kommer han ned? Hvorfor? Han glidede ikke ned ham der. Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved faktisk heller ikke helt. For det lyder som, man bare falder ned, og så... Ja. Yeah. Det er rent, man døde for. Han skulle have splattet. Ja, det forvirrer mig faktisk lidt. Super. Så vi er døde, eller hvad? Ja. Jeg kan se, om jeg kommer ned i kæleren hernede. Jeg håber, at den kan komme dernede. Det er jo sjovt. Nej, det er åben. Nej, den ene. Jogsplash ud. Nice. Det var en af det. Nå, de var ude der. Lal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 
for tid til. Ja, det havde jeg nok, men hellere være sikker. Tag det med et kæft dog, kønne. Åh, oh, fuck. Kønne, ja. Med et kæft, kønne. Okay, det er det. Men de finder Boogie Bomb, super! Okay, hvor mange 25 de der? Ja. Åh, skjold. Åh, han er bot! Ja, ikke. Jeg har ikke, jeg har den her. Kønne, du held! You can be my hero, baby! Nej! Ja, altså hvad er det her? Hvorfor skal jeg? Jeg kan ikke se en fucking blæ, jo. Nej. Jeg er død. Ja. Yeah. Jeg brød lige en kæmpe regel. Eller land udenfor. Ej, det er uheldigt. Han tog min grab fra ham. Den havde planlagt, at jeg skulle have med. Oh fuck. Og laser. Ja, yeah. Og lå på skud. Hvad får han lige? Oh my god. Oh, han no-scope var. Slå ham! Slå ham! What the fuck is going on? Havde han nogen skud til den der, det havde han? Grapple cool. Wow. Har man så indtil man lander? Ja. Fine boy. Ja, rammer et skud. El Blumi! Han blev godt. Jeg løb bare ind og ud indtil. Åh, han var også rigtig forvirret, ikke? jeg havde 12 HP, så jeg løb bare sådan rundt. Det virkede færdigt, fordi det skyder ham på mig imens. Jeg tror, du lavede det der brute-trick, hvor man blev et prop. Men man kan også gøre det ind i Greasy. Sådan at begynde at danse til fælde tidspunkter, og man ikke kunne blive skadet, når man dansede sådan.
Final Circus, bare stå og bare tænke. Problemet var, hvis, ja, men så bare det der med, hvis man nu sådan skal rotere, så kan man jo risikere, at man begynder at danse lige pludselig, når man skal til Lawrence og sådan ting. Det er ret fedt. Ja, ja. Men det er rigtigt, hvorfor skulle man ikke kunne det? Vel? Jeg smadrer lige den her route her. Egentlig. Ja, har de fikset det for mig? Jeg ved ikke, jeg så det... Fordi jeg kan måske gøre det inde ved Batman. Altså man kan redeploye over det hele. Kan redeploye over det. Det kunne faktisk være smart. Der kommer lige op her. Okay. Der skal træ. Han er hoppet langt ned. Jeg bare prøver at spleef det hele. Jeg prøver at spleef lidt forskelligt. Jeg øver. Okay. Kan du komme med? Oh shit. Nej, de er begge to nede. Okay, så hjælper det for længe ting. Jeg er lige løbet. Jamen jeg skulle på ryggen også. Super. Han stod sin egen gulv. Og der er et hold mere! Der er tre hold nu, fint. Jeg har et HP. Jeg kommer. Han ved. Der er hvad hedder det? Healing her. Midtkit. Og launch pad. Ja. Det er ikke minis der? Jo. Det er uden at dække efter også, er der? Jo. Fuck. Nej, det er det ikke. Nu er det godt. Ian! Ikke er meget lever. Vi har nogle ovenover os. Ja, lad os komme sammen. Okay, så pludselig bare, det synes jeg, der er lidt. Okay. Ja, det... Jeg har jo stået lidt på sådan en tid nu, men... Synes jeg, vi har kendt hinanden længe nok? Okay, ja. Ja, okay, lige ovenover os. Nej, det er ikke, man skal høre. Fuck, det er sådan en... Op. Der er et bat-signal her. Okay, super. Ja, jeg er død her. I er sgu dygtige, jeg sidder i en brute, og så kommer I her. Ja, jeg fanger igennem min væg. Jeg er død. Han ramte 100 til. Han nok. Fuck, du tjener død, mand. En, der døde. Oh, her. Ja. Han er ved mig. Jeg er nødt til at... Ja. Du fik ham der. Jeg overlod med 2 HP. Rune, vær sød ved mig. Skal du bare over de skide der? Kunne vi lige stoppe? Også en derovre, ikke? Jo. Der var mange. Mange match til det her. Du er simpelthen efter ham, du er igennem ham. Endelig fik jeg lidt redemption, fordi det er altid det mig, der lige får... Ja. En sidste, var det for? Ja. Der er ikke noget... Ja, du ved her. Jeg har ingen trap. Oh my god. Min ser, men hvis vi havde det heavy sniper, når vi reloadet. Oh my god. Ah. Det var sgu close.